Katinka. Nu er vi på Pompidou Center. Ja. Men nu skal vi op ad nogle meget specielle rulletrapper. Og dem kan du lige få at se her. Så er der så en glasvæg, hvor vi kan kigge ud. Og vi har lige mødt en meget underlig mand, der spiser barberblade. Og cigaretter og tændstikker. Det var lidt klart. Så er vi på vej op. Hej. Hej. Dejligt solskinsvejr nu. Ja. Meget varmere, end da vi var oppe i Eiffeltårnet. Meget varmt. Meget varmere. Så er vi så her. Vi ses, når vi kommer hjem. Hej.